Velkommen til Helsingør Bycenter. Vi står her den 1. november og venter på, at Helle Thorning hun simpelthen skal komme og føre valgkamp sammen med Henrik Møller. Det er jo sådan, at sidst der var vi virkelig tæt på at vinde, og den her gang har partiet sat alt ind for at hjælpe os, at det skal lykkes. Godt at se, hun kommer til. Ja, en trapper over bag modstander lige frem. Ja, det er her. I skal stemme den 17. november. Ja, jeg skal godt forstå det. Det er svært at konkurrere med Helle. Husk at stemme den 17. november. Hej. Jeg får det ikke noget. Stem 17. november. Det gør det så også. Det gør lige den her herre. Og husk at stemme den 17. november. Det gør jeg jo altid. Jeg synes, vi skal stemme på dig. Hej. Kan du rose med? Hvorfor i morgen at stemme på Henrik? Det er sikkert, jeg har det. Derude ham. Hver gang jeg får den samme, så kan jeg mere og mere. Jeg skal også have mig. Ja, det er. Du skal stemme den 17. november.